Altså, vi ser ikke bæredygtighed som en barriere for at skabe god arkitektur, men måske i virkeligheden som en klassisk grundsubstans i god arkitektur. Vi ser på gamle huse, de bedste af de gamle huse, de var jo i bund og grund så bæredygtige, så det faktisk er inspirerende, fordi de fungerede efter det, man kunne dengang. Så vi synes, at bæredygtighed er en inspiration til at blive ved med at være gode til ikke at lave revolution inden på det arkitektoniske område, men at skabe en evolution, der hele tiden bevæger sig op på et højere niveau af indlevet byggeskik. Jamen i virkeligheden, så kreative benspænd er interessante, fordi vi arkitekter elsker benspænd og udfordringer. Vi er faktisk lidt på herrens mark, hvis vi må alt. Vi fungerer faktisk bedst under lidt stramme vilkår, og jeg tror egentlig, det er en katalysator for designprocessen PT, at vi har et bæredygtigt lag inde. Så det er bare at tage handskerne på og så arbejde med det. Jeg er meget, meget glad for nye krav og udfordringer, og det skal helst være næsten uoverkommeligt, så er resultatet sjovest, ikke? Jamen, hvis vi tager Bolig Plus, Samsø Energiakademi, Sluseholmen, alt det vi har lavet, som er nogle af de nyere ting, så en anden pind, et andet værdisæt, vi har i Arkitema for uden bæredygtighed, det er tværfaglighed. Og det er nok også der, jeg må give arkitekterne en på hatten igen, fordi vi er selvfede. Altså, vi er simpelthen, synes selv, vi er så fantastiske, og vi kan ikke lære noget af ingeniører, og vi kan ikke lære noget af sociologer og alt muligt. Kunne vi så? Altså, vi skal simpelthen ind og arbejde tværfagligt, fordi du kan ikke lave bæredygtighed uden et super dygtigt ingeniørfirma, eller nogle eksperter, eller nogle, hvad ved jeg, forskere og humanister og sociologer og psykologer og alt det der. Det er jo der, det bliver spændende. Det er jo der, arkitekturen bliver spændende, når det ryger ind i det der spændingsfelt mellem fagligheder. Så mere af det, lyt, arbejde sammen, møde hinanden på midten, eller endda gå over hinandens faglighed. Og der mener jeg også, der kan opstå en interessant arkitektur. Ja. Jamen, jeg opfatter meget bæredygtighed som et kreativt benspænd. Sådan vil jeg benævne det. Og det, altså på vores tegnestue af bæredygtighed, der indgår det sådan set på samme niveau som kontekst, eller økonomi, eller program, eller materialer, kan man sige. Det er jo noget, som helt naturligt er med. Det er jo ikke en religion for os. Jamen, det er begge dele, fordi selvfølgelig er det en kreativt benspænd at få en hel masse nye regler, for du skal bruge noget tid på at omstille dig. Men hvis du allerede er inde på den tænkning, så er det ikke et benspænd for mig at sige. Så kan det vendes til at blive en fantastisk kreativ driver. Altså det kan være en stor kunstnerisk driver at blive tvunget til at skulle tænke ud fra nogle meget stramme krav. Og sådan har danske arkitekter heldigvis også altid arbejdet. Altså hvis man får nogle nye tekniske krav, jamen, så er man nødt til at lære at udfolde de ting, man er vant til at kunne udfolde. Altså at lave en kunstnerisk fortolkning af et hus med masser af solceller for eksempel. Ikke? Det er en stor opgave for os, og det er noget, der tænder os, det er noget, der motiverer os. Jamen jeg tror lidt, sådan som vi arbejder, vi elsker modstand i et projekt. Det vil sige, når man starter med et projekt, er det meget rart at have nogle problemstillinger og en modstand, du skal arbejde mod. Det skubber dig ud nogle steder, hvor du ikke har været før. Det synes vi er spændende. Så jeg tror, at det her med at bruge bæredygtighed, altså det handler om social bæredygtighed også. Hvordan sammensætter du en by, således at det bliver en mangfoldig by. Det er en kæmpe udfordring, men det bliver vi nødt til som arkitekter at tage på os. Hvordan bygger man et nyt teater i et meget socialt belastet boligområde? Så bliver man nødt til at snakke med de mennesker, der bor der, således de tager det nye hus til sig og er med i processen og ligesom får et medejerskab. Så jeg tror, at nogle gange bliver man nødt til ligesom at gå en omvej for at finde de helt rigtige løsninger, frem for ligesom at tage den traditionelle arkitektretning, hvor man tegner et flot hus, og så giver man det til bygherren, og det er det. Der er nogle processer, jeg tror, der er vigtige at få indarbejdet, når man udvikler byer, bygninger og landskaber. Samsø Energiakademi er indbegrebet af total idealisme og en ildsjæl
på Samsø, ikke? Eller det er jo den fantastiske historie. Jeg sad faktisk på en studietur i New York og tændte for CNN, og så var der et indslag om Samsø Energiakademi, fordi det er jo nok den største opmærksomhed, Danmark har fået, uden vi selv ved det, i mange, mange år, fordi at den der historie med, at en lille ø har gjort sig selv fuldstændig uafhængig af energi, faktisk producerer energi, startende med at få hele befolkningen med og tænke en lille ø som et lille minisamfund i en helhed. Og det kulminerer så med, at man vil lave et sted og samle alle de her turister og samle til foredrag og et akademi, som man kalder det, i meget miniskala. Der får vi så lov at tegne Samsø Energiakademi og eksperimentere med alle de teknikker, som stort set alle de tilgængelige teknikker i hvert fald, og bygger det her lidt stramme byggeri, der ligger fint derovre nu og er blevet taget godt imod. Vitus Berings uddannelsesinstitutionen, den er et pædagogisk hus, som viser de studerende, eller de unge mennesker, der bruger huset, noget om. Altså det gør alle de bæredygtige tiltag meget synlige, så det bliver en bevidst ting. At man er ligesom bevidst om, at man bruger og er i en bæredygtig bygning. Motortorpedohallen på Holmen er også et genbrugsprojekt på den måde, at vi genbruger bygningens bærende konstruktion. Altså, ikke fordi, at der ligger så fantastisk meget materiale i den, men vi genbruger det, der er at genbruge, og så tilføjer vi nogle nye lag til det. På den måde så får vi også en bydel, som har nogle spor af de tidligere aktiviteter på stedet. Så var Stavanger-projektet handlede mere om en mere traditionel bæredygtighedsstrategi, som handlede om et kompakt hus med små vinduer. Og det har jo været brugt sikkert i mange tusind år, kunne jeg forestille mig. Men det koncept blev så igen tilpasset selve sitet og programmet og poesien i det blev ligesom bagt ind i det. Men selve bæredygtighedskonceptet er sådan set meget mindre sprælsk end det, vi havde i gang i Oslo. Magic Mountains-projektet er jo et projekt, der er placeret i en by, hvor der bor 32 millioner mennesker. En by, der vokser med 1 million mennesker om året. Og vores svar var, hvordan laver man en ny bæredygtig bydel, hvor der skulle bo 500.000 mennesker, hvor der skulle bygges meget, meget, meget tæt. Og der var ligesom, da vi var derude i Chongqing og så det her meget, meget smukke landskab, byen lå i, eller ligesom byen ud og indtog, så var det ligesom at bringe det her bjerglandskab og naturen ind i byen igen, men parten med byen sammen med landskabet, og det blev så til de her bjerge, kunstige bjerge, men med dale, der er grønne, og en by, hvor der ikke er biler, men hvor man kommer rundt i sådan en 5-minutters by, hvor man går, og hvor man cykler frem for, at man hele tiden kører i bil. Jeg tror, at de mennesker, der kunne tale om bæredygtighed som et sexet aspekt, synes, at det er skægt at lave noget på en ny måde eller på en anden måde. Og det synes jeg faktisk risikerer at blive en forvrængning af det egentlig betyder. Man kan diskutere om god arkitektur er sexet. Det vil den jo nok kunne være nogle gange, når man sådan tænder på det, at det siger, hold kæft, det er spændende det her, på den lidt interessante måde, hvor man får lyst til at gå ind i den arkitektur og opleve den arkitektur. Ej, jeg synes ikke, man kan sige, at bæredygtighed er sexet, men jeg synes, man skal tale om, at bæredygtighed kan måske sådan kaldes sanseligt. Fordi det handler om, når vi skal lave bæredygtige huse. Bæredygtighed, det er sådan noget, der lige kan bære. Hvis vi nu i stedet for sagde, at bæredygtige huse var det samme som huse med kvalitet, altså bæredygtighed er kvalitet, så kan man sige, at for at lave en bygning, der har god kvalitet, hvordan måler man det? Jamen det gør man blandt andet ved at opleve bygningen gennem de menneskelige sanser. Det vil sige, du kan tage lugtesansen. Jamen, hvis ikke der er et godt indeklima, så stimulerer man ikke lugtesansen. I hvert fald ikke på en positiv måde. Høresansen, der skal være god akustik det steder, man er. Man skal kunne tale sammen, og man skal kunne opleve rummet gennem lyden af rummet. Der skal være noget for synsansen. Der skal være en æstetisk oplevelse at komme i de der fantastiske rummeligheder, man nu kan lave også former. Altså man ser jo bygninger af form, og indeni har vi jo rummet.
At lave god arkitektur er at lave arkitektur for de menneskelige sanser, så de stimuleres på en positiv måde. Og sådan at mennesket som krop, altså som biologi, kan udfolde sig. Det er meget afgørende. Så det er ikke sexet, men det er sanseligt.